Velkommen til denne video, hvor jeg vil vise, hvordan man laver en førtidig indfrielse i 52 Leasing, og det er en førtidig indfrielse af en kørende finansiel leasingaftale. Jeg starter med at lave en ny beregning. Jeg har oprettet en beregning til brug for eksemplet. Beregningen er lavet med start 1.7., og der er 24 måneder. Vi vil fakturere den frem til dags dato, og så vil vi forsøge at førtidig indfri den. Det er en finansiel leasing med fra. Der er en finansieringssum på 582.000. Der er også faktureringsgebyr, og der er et medfinansieret oprettelsesgebyr på denne aftale. Jeg har nu oprettet aftalen og har faktureret de første ydelser. Det vil sige, at jeg har faktureret frem til slut oktober og står derfor, som maskinen angiver, 6. november og er klar til at lave en førtidig indfrielse. Til info er der også lavet en L4-regulering, og derfor har jeg en nummer 2 aftaleperiode. Hvis man går ind i betalingsplanen, kan man se, at der er faktureret de første 4 perioder, og det vil sige frem til oktoberperiode, som også er faktureret, og vi står med en ultimobalance på 542.605,60. Jeg vil derfor gå op i ændringer og vælge indfrielsesberegning. Når jeg klikker ny indfrielsesberegning, kommer jeg ind til dette vindue. Her kan jeg skrive en beskrivelse og vælge en dato. Hvis jeg skriver dags dato, så vil den automatisk rette den frem til den næste ultimo dato, da systemet kører i hele måneder af hensyn til afskrivningen. Så vil jeg kunne vælge Camilla Kjærs som debitor. Jeg fraregner lige forfalden saldo. Jeg har ikke betalt mine ydelser indtil videre, og der er heller ikke noget indfrielsesgebyr sat op på den her. Jeg skal vælge, hvornår jeg afmelder hos skat. Det kunne være, at jeg gjorde det den 30.11. Og så har jeg så en refusion for skat, der bliver beregnet hernede. Jeg kan vælge, at jeg gerne lige vil tjene en avance på 5.000, som bliver tilskrevet. Sidste ende så får jeg min indfrielsespris heroppe, som består af den restbogførte værdi per indfrielsesdatoen. Der er oplyst om, at der er noget medfinansieret gebyr i. Så er der refusion for skat. Den regner ikke serviceoverblik med i den her opsætning, men den regner avancen med. Det giver indfrielsesprisen, som tillægges moms, og det giver i sidste ende indfrielsespris inklusiv moms. Jeg har lavet et ekstra eksempel her, fordi at jeg har brug for at kunne indfri før maskindatoen. Jeg får ikke lov til at indfri 30.11. Så her er en indfrielse 31.10. Restbogført værdi per indfrielsesdato er derfor lidt ændret, og jeg får 605.785,75 i indfrielsespris inklusiv moms. Jeg laver et tilbud. Den er oprettet. Nu vil jeg prøve at indfri mit tilbud. Jeg vil indfri det nederste her, som er det, der har indfrielsesdato 31.10.25. Normalt vil det her ske som en automatisk FIK-bogføring, men nu laver jeg det manuelt som en indbetalingsklade. Det var Camilla Kjærs, og jeg sætter ID'et ind i beskrivelsen. Så skal jeg have salgsprisen og en bankkonto. Den bogfører jeg. Godt så. Så hvis vi går ud til rollecentret, så har jeg en stak hernede, der hedder salgstilbud i leasing. Her har jeg tilbudene, du så før, og på en af dem har jeg nu indbetalt penge. Jeg går op i handlinger og siger udlign alle salgstilbud. Så giver den mig nogle informationer om, at den springer over, og den udligner. Det ene forsvandt, fordi den identificerede penge på det tilbud. Jeg kan skifte billedet over til salgstilbud med indbetalinger, og kan se, at den allerede nu er gået i frigivet. Jeg får rigtig mange oplysninger, men de vigtigste er, at der er en salgspris, der er en matchende indbetaling, og der er en difference på 0. Nu, hvor jeg er klar til at bogføre salgstilbuddet, som er frigivet, går jeg op i handlinger og siger bogfør salgstilbud.
Nu går BC i gang med at bogføre. Salgstilbuddet forsvinder. Og jeg kan gå ud til mine aftaler. Klikker ind på den. Og se, at den nu får systemstatus afsluttet. Og objektet er inaktivt på denne aftale, og den er solgt til en debitor med et salgsfakturanummer. Salgsfakturaen ser således ud inde i BC. Mit testmiljø her er lidt sparsomt sat op, men man kan udskrive det. Man kan vise udskriften. Se, at den genererende faktura, den anfører, at betaling er modtaget, og man kan selvfølgelig hente dokumentet og åbne det som PDF.